årets sidste World Cup løb, og det hedder Amstel Gold Race. Og vi kan fortælle, at der er hele 8 danskere i feltet. Men nummer 23, Brian Holm fra Telekom-mandskabet, og der kører Riis også jo med nummer 26 i sin kendte Dannebrogstrøje. Vi har 12 bakker tilbage af de i alt 29 dette løb omfatter. Og det er vel at mærke meget stejle bakker, hvor de højeste procenter er helt op på 22. Riis er meget optimistisk og siger, at han mener, at han har fået lige det sidste, han manglede for at køre med de bedste i Liège. Kauberg 12%. På det værste sted 6,1 i snit. Laurent Roux trækker. Og det gør han med stor effektivitet. Trækker faktisk gruppen i stykker. Ser betydeligt tungere ud hernede bag i. Laurent Roux, som vi så så mange gange, kører fremragende i Tour de France. Blander sig i masser af udbud og etablerer dem, og her er det Riis, der kører. Dannebrog og hvid mund. Op ad Kauberg. Wilfred Peters. Patrick Jonker. Og vi skal undskylde endnu en billedafbrydelse. Men helt fremme, Laurent Roux. Og jeg tror, det er Gianetti. Mauro Gianetti, tidligere vinder af løbet, der er med fremme. Gianetti vandt i 95. Det er det. Ja, Gianetti, man havde også fornemmelsen af, at han var i stor form. Og så kommer Riis op. Riis kommer frem til Gianetti og Laurent Roux. Det vil sige, at han har kørt igennem den gruppe, der var i udbrud, og han fortsætter her. Formen bekræftes. Og det er et løb for Riis. Han plejer at satse på det i år. Så er det ganske vist Liège. Han kigger mest præcis på. Men nu mener han, at formen er endnu bedre, end den var sidste søndag. Ja, det er ikke så dårligt at have Gianetti med der. Det kan give en god partner til køringerne, når det kommer lidt længere frem på de sidste stigninger. Sejhed, men sådan som man har kørende Riis. Ja, der ser det ud til, at han kører helt til bunds. Men enormt skarpt og typisk, netop den skarphed Riis viste i den situation, hvor Gianetti altså med Roux, er det jo Roux, der foranstaltede den spredning af den ret stærke førergruppe. Og netop i det øjeblik, der er Riis altså gået frem bagfra og kommet op, kørt durk igennem dem og op til Gianetti. Og her øger han tempoet. Men de kommer fra fulde gardiner, kan man sige. Og her er det Andrea Taffi, en anden af de store favoritter i dag. Og ind på 10% stigningen her ved Gold Hellenberg. Og igen Riis, der er temposættende. Og den stil, den kender vi. Taffi jagter den. Og han har fået selskab. Sidste mand er Joe Planckaert. Han har haft en slags gennembrud i år, Joe Planckaert. Sidste skud på et dynasti. En virkelig familie i cykelsporten, Planckaert-familien. Og de er tæt på at få kontakt med Riis-trioen. Det er Riis helt i front. Og bare 6 sekunder skiller de to grupper.
Og igen de forreste Riis helt fremme. Ja, han ryster på hovedet. Hvad laver de? Ved de ikke, eller kan de ikke? Det er åbenbart overdådigt kørende, og det er helt demonstrativt. Og så har vi kontakt. Så kigger Riis på. Hvem er der? Ja. Berger satte sig frem. Riis kigger. Tydelig irritabel over ikke at få sin vogn frem. Det er tydeligt, der er virkelig diskussion. Og Kodefots. Men det er også en meget uheldig situation, at han i lang tid har måttet ligge der og kalde på vognen, bruge tid på det, og altså irritere de andre ved det. Og så får vi skiftet baghjulet. Kodefot skubber selv Riis i gang. Og så er han tæt på at have kontakt igen. Ja, det er et tidspunkt, hvor alle rytterne efter tur har haft kontakt, talt med deres sportsdirektør. De ved nu, at der er meget stor chance for, at denne her gruppe holder til mål. Så nu er det taktiktid, og så de praktiske ting. Ja, fortæller han også. Italienske ryttere spærrer spærkærte, hvor irriterende det har været at skulle vente på den vogn. Forklare hvorfor. Riis er kørt. Bjarne Riis er kørt. Har forladt gruppen her. Og det er da virkelig et projekt at våge sig ud i. Større end Albi i 94. Den dag han kørte alene med et jagtende sprinterfelt efter sig, men holdt hele vejen ind. 25 kilometers solokørsel. Her sidder Fatigato, Van Bong kommer frem, og så angriber Riis. Så let han træder væk fra dem. Og de ser jo også ud til, som de så derude i den situation, så det jo sidst vi så dem uden reaktion. Plantede der. En mand i form. En mand i gang med et stort projekt. Uden reaktion. Antrittet var simpelthen så kraftfuldt, at de var plantet. Ja, det store gear, simpelthen. Og der kan vi se manden, som vi sidste sommer så i Tour de France, kører væk fra dem opad, kører i regnvejr på flad vej, væk fra dem. Stort gear, og alligevel kan de overhovedet ikke svare her på et så fladt stykke, som det ser ud til at være. Ja, man må så sandelig sige, at vingerne er begyndt at vokse ud igen. Ja, 15 sekunder. Det ansigt udstråler med stor tydelighed den vilje, denne mand indeholder. Ja, helt direkte giver han jo svar på tiltale om alt dette med, at en rytter som han kun udelukkende forbereder sig med Tour de France. Ja, det gør han, men han har altså også den ekstravagante fornøjelse at lave et stort nummer i en klassiker på et helt andet tidspunkt af sæsonen. Midt i sit forberedelsesprogram. 27 kilometer, ja, man må virkelig tro på det. Og 30 sekunder har han nu. Han øger. Riis, 20 kilometer har han kørt alene nu. Det er jo faktisk fantastisk at tage afsted på et udbrud så langt fra mål og vide, at den er god nok. Det er så typisk for Riis, og det er en meget stor præstation. Det så en overgang meget mørkt ud herinde i målområdet ved Maastricht. Men det er som om selv
Himlen kysser Riis. Også den er blevet lys nu. 55 sekunder. Den er hjemme. Ja, så skal den have det sidste. Og her har vi ham. Riis ind på opløbsstrækningen. Det er en stor sejr efter et virkelig mesterstykke. Jeg kan kun se biler. Ingen konkurrenter. 5 klassikere er afviklet. Rolf Sørensen vandt Flandern rundt. Her ser vi Riis fuldende en af de helt store præstationer. 40 kilometers soloridt sluttes. Og jeg kan konstatere, at den er god nok. Se nu frem, ikke helt nogen uheld. Her er forfølgerne, de er langt efter. Riis har ikke kunne få øje på dem. Her er han, og her er det en konstatering. Armene op. Godt at se Dannebrog, godt at se Riis gør det her færdigt. Vinder af hans første store klassiker, Amstel Gold Race 1997. Og hvilken præstation, hvilken sejr. Hvilket øjeblik. 40 kilometer kørte han alene og øgede hele tiden forspringet til så stærke ryttere som forfølgerne her. Men det bliver Spærk, Tafi, Ro og Gianetti. Men hvilken dag? Bjarne Riis fra Herning har vundet Amstel Gold Race, den 32. udgave, og på så bindende vis, som vel næppe set nogensinde i det her løb. Nej, det er som om det løfter løbet op. Hans præstation gør løbet endnu bedre og gør det til og viser, at det har muligheder på linje med Liège-Bastogne-Liège. Det har et terræn, der er fantastisk, der inviterer til en stor rytter som Riis. Og så dermed får han altså sat en kæmpe streg under, at han faktisk er en så komplet rytter. Og så skal vi have cykelsportens vel i øjeblikket største mester af alle. Bjarne Riis. Det er populær, og hvad kan han være andet med den offensive, angrebsivrige kørsel, han hele tiden viser, gør løbende store. Men Riis, der så sandelig valgte rigtigt, da han besluttede sig til at køre for Telekom. Det blev det store gennembrud for ham. Vinder af Tour de France sidste sæson. Nu vinder af Amstel Gold Race 1997. En sæson, hvor han også er favorit til at gentage sejren i Tour de France. Bjarne Riis, du må så sandelig sige, at når du gør noget, så gør du det så bundt, så gør det grundigt. Et flottere punktum kan man næppe forestille sig til den her sæson. Hvad tænker du i sådan en situation? 40 kilometer fra mål. Ja, okay. Vi skal jo ikke tænke så meget, jo. Det er bare derudad. Jeg vidste godt, at benene var gode i dag, og jeg kunne mærke det virkelig, da vi kom afsted. At jeg havde lidt mere at køre med end de andre, og jeg tænkte lidt på etappen i Albi for et par år siden, og jeg tænkte lige meget hvor, jeg skal bare angribe. Jeg skal køre alene hjem. Og ja, okay, det lykkedes. Det er jo næsten dobbelt så langt det her. 40 kilometer, det er jo vildt. Ja, det er okay. Det er et sats. Nogle gange skal man jo satse, og nogle gange lykkes det. Ofte lykkes det ikke, og i dag der lykkes det. Hvad betyder det her for dig? Hvad kan vi måle det på, din form frem mod Tour de France? Jamen, min form den er jo god nok, det kunne vi se tydeligt. Det betyder utrolig meget, at først at kunne vinde Tour de France, og så kan vinde klassiker også. For mig det betyder, at man er en rytter komplet, og det er utroligt glad for. Hvad sker der i situationen lige før? Du har meget irritation, du kalder Godefod frem, men han kommer ikke, der går meget lang tid. Hvad er det, du er talt? Lige efter vi var kommet afsted, også 3 mand først, springer jeg ned i mit forhjul. Og det er ret skævt, og jeg er nødt til på et tidspunkt at skifte hjul, men det er lidt svært, fordi det går stærkt, og det skal være på det rigtige moment. Og jeg synes, der går alt for lang tid, inden han bliver kaldt frem. Jeg må vente alt for længe. Og det er klart, at jeg bliver nervøs, fordi at vi kommer tættere og tættere på mål, og det bliver så sværere og sværere at finde et sted at skifte. Så det er klart, jeg vidste, at det var min dag, og skulle jeg miste sejren på grund af en defekt, det ville være ærgerligt.